Mester, hør nu godt efter. Det er mit bord, og det er min stol, og det er mit billede, det er min sofa og reol. Det er min seng, gamle dreng, og jeg sover alene i den. Det er mit fredfyldte hjem, hvor hver ting har sin plads, lille ven. Tag nu lige og tyk på den. Og det er din kur, købt af mig, så du rigtig kan hygge nykke dig. Og det er din skål, efter mål, så du får præcis, hvad der er godt for dig. Hundemad året rundt, og måske en sjælden gang en frikadelle. Man skal sørge for at leve sundt. Nå, mester, må jeg så høre, om du har forstået det? Ja, jeg har forstået. Jeg går lige en tur, ikke? Nej. Kom nu her. Syng med. Det er mit bord. Nej, mester. Det er mit bord. Det er dit bord. Det er din stol. Det er dit billede, din sofa og reol. Det er din seng, gamle dreng. Og der sover vi sammen, min ven. Nej, det gør vi overhovedet ikke. Og rundt gør det ondt, når jeg savner en rigtig frikadelle. Man skal sørge for at leve sundt. Ja, det sidste har du lært dig. Det er min kur, køb til mig. Du må bruge den, hvis det virkelig morer dig. Og min skål efter mål er så tom, man skulle tro den var et hul. Ej, mister, nu overhovedet. Og rundt gør det ondt, når jeg savner en rigtig frikadelle. Man skal sørge for at leve sundt. Ja, ja, men altså frikadi, frikadu, frikadelle, frikadelle, frikadu. Ej, hop nu ned, mister. Frikahov, frikavog, frikadeller, frikadelle. Det er sjovt. Ja, mister, vi, du og jeg. Ej. Og vi spiser en masse frikadeller i vores hus på Frikadellevej. Nej, nu må jeg sige stop. Altså, kan du ikke være alvorligt et øjeblik?